og velkommen til en ny video. Jeg føler, at det er noget tid siden, at jeg har filmet en video. Hvis det er første gang, du kigger med, så kan jeg fortælle, at jeg plejer at lægge en video op sådan 2 gange om ugen. Det er ikke sådan faste dage, men det plejer sådan at være tendensen. Og for eksempel i december lavede jeg blogmesse og uploadede hver anden dag sådan noget. Og det er ikke engang, fordi det er specielt længe siden, jeg lagde en video op. Det gjorde jeg i søndag, så i dag er det fredag. Men fordi jeg slet ikke har filmet den her uge, så føler jeg ligesom, at jeg craver det. Og nu er det på tide, og jeg skal ikke noget specielt i dag. Det er sådan lidt en almindelig fredag. Jeg skal være sammen med en veninde og noget familie og sådan noget. Men jeg tænker bare, så filmer en dag i mit liv. Og jeg håber, at I har lyst til at kigge med. Ja, vloggen. Det er altså ikke hvilken som helst dag i dag. I dag er det Simon-dag. Og Simon, det er Simone, vores veninde, som vi ikke har set siden, at jeg var til Snobæk Havnfest med hende. Og du har ikke set hende siden maj eller sådan noget. Ja, det er langt siden. Vi skal ud og drikke noget kaffe. Ja, hun kommer til Bornholm, vi skal hente hende i lufthavnen. Vi har min mormors bil, fordi at jeg skulle køre David til tandlægen i morges. Og nu ser jeg det her med, at jeg ikke havde filmet noget tid. Altså, jeg føler sådan, at der er lidt stille på YouTube for tiden. Og, så må vi sætte gang i den. Ja, vi håber, vi sætter gang i den. Vi sætter gang i den. Okay. Men jeg har det også tit sådan, at når jeg ikke har uploadet i sådan x antal dage, så kan jeg godt lige introducere videoerne med sådan en lille hej til folk, der kigger med første gang, fordi at man skal huske at tænke på, at rigtig mange af jer, der ser med, det er vores dejlige, trofaste følgere, der altid kigger med, og we love you. Men man skal også bare huske at tænke på, at der kan være nogen, der sidder og kigger med første gang, og så tænker de, hvem snakker. Velkommen til. Hvem er David? Hvem er I? Velkommen til. Det er Henrik, jeg hedder Nikita, og vi har 2 børn. Og nu skal vi hente Simon. Og nu skal vi hente Simone. Yes, go. Han har så travlt. Jeg har ikke så travlt. Jeg vil godt lige snakke lidt mere med jer. Nå, okay, undskyld. Men i hvert fald, så håber jeg, at ligegyldigt, om du så er fastfølger og altid ser med, eller om du kigger med for første gang, at du vil nyde den her video, og jeg håber, at du har lyst til at smide et like, hvis du kan lide at følge med. Og så, som sagt, så ved jeg godt, at der kan være nogen, der sidder og kigger med, som ikke kender os, men så kan I jo hoppe ind og se nogle flere af vores videoer, og forhåbentlig, så kan I lige, hvad I ser, og så håber jeg, at det vil få jer til at abonnere på kanalen. Der er stadigvæk mange, som også ser videoerne, men som ikke abonnerer. Og jeg er godt klar over, at der jo er nogen, som bare ikke har et YouTube-blog ind, og så kan de ikke abonnere. Men jeg vil gerne lige lave en opfordring. Hvis I kigger med og har et YouTube-blog ind, men bare ikke lige har fået trykket abonner, så vil jeg virkelig blive glad, hvis I vil gøre det. Fordi jeg håber, at 2020 det kunne blive året, hvor kanalen den kunne komme til at gro lidt. Lige inden vi kører, så har vi lige et lille projekt, for vi har noget her, vi skal have med. Og det er faktisk noget, jeg har udskudt lidt at gå i gang med, fordi det gør mig lidt trist. Nå, så sætter vi os ned på gulvet igen. Det er fordi, at jeg kan ikke sætte den, jeg er for gammel. Jeg skal have en campingsko. Henrik står op. Det er jeg står her. Ja. Er det okay? Det er okay. Jeg er med her. Det er fordi, at det her, det er alt det tøj, som vi har sorteret fra, at vores børn ikke længere kan passe. Og vores veninde Jasmin, som i 100p har set på kanalen mange gange, hvis I igen er fast følger. Og hendes kæreste Patrick, det er faktisk også Jasmin, der er gudmor til David. Godmother. Og de skal have en lille dreng til april, og så har jeg sagt, at så kunne de jo lige så godt få alt det her tøj. Jeg tænkte, at jeg bare lige skulle kigge det igennem, og så kører han og sætter det hos hendes forældre, og så kan de tage det med over til dem. Men jeg vil sige sådan her, jeg synes det er svært, fordi at dengang med Adam, der beholdt vi meget tøjet, for vi vidste jo, at vi skulle have flere børn. Den her gang kan det være sidste gang, at jeg kigger på sådan en lille noget mini babytøj. Og det er jo højst sandsynligt, ikke? Det er det højst sandsynligt. Sådan en lille bitte bodystocken her, ikke? Altså, beslut. Ja, det siger vi. Men jeg vil også sige, at vi har hele tiden sagt i alle vores videoer og sådan noget, at vi skal ikke have flere børn, som udgangspunkt skal bare have 2. Og det er også det, vi holder ved lige nu. Jeg kan bare mærke i min krop, nu når vi er over det der babystadie, og vi så børnene er ved at blive større, at jeg er ikke klar til at sige, at jeg skal aldrig have flere. Det er jeg bare nødt til at sige. For man ved jo ikke, vi er så unge, og man ved bare ikke, hvordan at tingene de ser ud om 5 år. Eller 6 år, eller whatever, ikke? Så derfor så tænker jeg, at vi må tage det. Det er noget funky tøj med, eller? Vi skal til at køre til lufthavnen hen, Simone. Jeg vil bare lige gøre det klart, at det er så ikke fordi, at vi planlægger nogen baby på vej nu. Så ja, det var bare ligesom lige en snak om det der med, og hvordan beslutter man, at man ikke skal have flere børn, eller hvordan beslutter man, at man skal. Men lige nu er planen, at vi ikke skal have flere, og så tror jeg, vi snakker igen om det nogle år, hvis der er nogen af os, der går og tænker over det. Man skal i hvert fald altid kunne sige det, hvis man går og tænker på det. Mm. Men man skal også være 2, der begge 2 har lyst til at få en til. Ja, det kræver lidt. Det kræver det jo. Men nu må vi se. Mm. Jeg tror på, at vores familie ender med os 4, men det kan være, om 5 år, så siger jeg noget helt andet. Eller om 4 år, eller det ved jeg ikke. Nu må vi se. Hej Simon!
Nej, du er så brownie altid. Ja, men altså. Men jeg er så også bare hvid. Du er hvid. Ja, det er bare det, folk siger. Det er det, folk der siger. Ja, de kalder mig porcelænstukke. Det er dig, der startede med at kalde mig porcelænstukke. Ej, det var nogen fra min gamle klasse. De sagde, fordi jeg ret godt lide at stå ved siden af dig. Ja. Se, nu er vi i rummet. Ja, det er også lige meget. Det er januar måned, men man må godt være lidt hvid. Men vi har afleveret bilen, og nu er vi gået på Texas. Det er hver eneste gang, vi spiser det på Texas. Det er nu er jeg først til februar. Til hvad? Til februar, ja. Går på tilbage. Nå, først februar. Ja, ja. Vi spiser noget lækkert. Pizza! Kom, skal vi lige have noget mad, og så der er ikke så mange timer, så vi skal have en men vi kan lige nu hygge lidt med musen. Og købe bukser. Og bukser. Den er godt nok den er, flot. Den er eddermame spændende. Ja, den glæder mig til at have til. En chili hotdog. Og Henrik får som altid pizza, og jeg får som altid kylling. Vi er lige på vej H&M, fordi Adam mangler lidt bukser, vi skal købe. Og vi går og føler os sådan lidt halvgamle, fordi vi snakker om at gå i skole, og hvor moderne det er blevet med alle de programmer. Og for noget tid siden, så snakkede jeg med nogle venner om 6 år skal vi til 40 års fødselsdag hos en af vores venner. Det er jo sindssygt. Vi sidder lige inde på en kaffebar. Simone har købt en kaffe. Men det kan vi ikke nå. Vi skal hen og hente drengene nu. Det er jo sådan, ligesom det forrige semester, så har jeg studiedag om fredagen, og Henrik har været i skole i dag. Men nu skal vi hente dem, og så holde weekend. Så skal vi op til min mormor og spise. Har du haft en god skoledag? Okay. Gamle mand. Det er rigtig dejligt vejr. Og faktisk, det er lidt spændende, fordi at i den forrige vlog, der var jeg inde og se Frozen med min søster, for som jeg sagde, så bliver man aldrig for gammel til Disney. Men i morgen skal vi faktisk ind igen, fordi at så har vi tænkt os at prøve at tage Adam med. Og det er tredje gang, at vi prøver at tage ham med i biografen. Sidste gang, der kunne han ikke sidde stille en hel film. Men det er næsten et år siden, så nu prøver vi igen, fordi altså, når han er derhjemme, så kan han sagtens sidde i sofaen og se en hel film. Og han er ret op at køre over Anna og Elsa lige for tiden. Og lad os solen skinner godt nok meget bag mig. Ja, sådan der. Så derfor så tænker vi, at nu prøver vi igen at se, om han kunne synes, det var sjovt at komme en tur i biografen. Vi skal hen og hente telefon til mamma. Ja, og sætte den op. Ja, mamma, hun kunne godt tænke sig en lidt bedre telefon, så nu har vi bestilt. Wow. Nu har vi bestilt en ny til hende. Ja, og det er en fed telefon. Det er den, vi har. Ingen ved, hvad vores telefon er. Mig og Henrik, vi har OnePlus 6. OnePlus. Det er, så, er det ikke rigtig mange gange, når vi har sammen med folk, så har de sagt, hvad er det for en telefon? Ja. Fordi det er ikke et mærke, det er bare sådan en Kina-telefon. Jeg ser altså også flere og flere, der har den. Jamen, den er også fed. Den er fin. Den er udmærket. Udmærket? Udmærket. Og så bare lige en tilføjelse til det der med, at jeg sagde, at jeg havde studiedag i dag, og det virker måske ikke, som om jeg laver så meget studie lige nu. Men det er altså, fordi semesteret ikke startede helt op. Lige nu har jeg bare gået til en masse møder, og i forbindelse med, at jeg skal i praktik. Og så i næste uge, så starter undervisningen rigtigt. Så er der pakke til mamma. Hej boys. David, han har fået en lille bil til tandlægen, fordi han var så dygtig. Vi er nede hos min mormor. Der er lige lidt gurlig grislarm i baggrunden, men vi fandt bukser. Vi købte bare sådan nogle ensfarvede til ham. Ja. De er gode til børn i 3 forskellige farver. Ja. Fordi man kunne få sådan nogle pakker med flere i. Og så fandt jeg også en lille ting. Fandt lige sådan en strik her. Jeg synes bare, det var en meget flot farve. Og nu skal vi bare hygge her lidt og spise aftensmad her. Vi er hjemme, og vi hyggede bare hos mormor, så gik vi hjem og puttede børn, og jeg føler, at videoen altid slutter med, at jeg siger, at vi har puttet børn, men hey, det gør vi også hver dag, så det er ikke så mærkeligt. Det gør vi næsten hver dag. Det, ja, basically, ikke? Jeg har en plan. Hvad er din plan? Den indebærer gummisko, dynjakke og topperone. Okay, jeg kan fornemme, at Henrik han løber i Rema nu. Jeg har allerede købt mig en lille snack, den henter vi. Oh, Henrik har faktisk også købt ind til at lave boller i morgen tidlig. Hvem sagde husfar? Da-da-da-da-da! Yankee. Og så ved jeg ikke, hvad vi skal. Der har stillet weekenden ud over i biografen i morgen. Jeg ved heller ikke, hvornår næste gang jeg vlogger bliver, men jeg går ud. Jeg tror, det bliver snart, fordi jeg kan mærke, at de der 5-6 dage uden at filme, det har sådan, der skal ikke lang tid til, før jeg savner det. Så I kan forvente en video igen lige om ikke så længe, og I kan også huske, at I kan følge mig på Instagram, den står lige der. Og farvel fra Henrik. Hej hej. Dejligt at se jer igen. Ja. Og farvel for mig, og tak fordi I kiggede med, og vi ses. Hej hej. Hej hej.